Pas på sniper, Nuffy. Det er sådan, at Nuffy og jeg, vi spiller lidt games her. Og det skete gang på gang på gang, at han havde en sniper, og han ramte lidt med den. Det er fint nok. Men så blev han snipet af andre, og det er tis. What? Det er tit sådan helt til sidst. Tit, okay, snak. Det er oftest sådan helt til sidst i gamet. Så jeg kan ikke få rizzet, fordi han bliver bare spredet. Så vi jagtede lidt win i den her game, eller ja, i dag. Så det får I nogle clips af her. Men inden I får de clips selvfølgelig, så skal jeg lige huske at sige kode køen i items om. Det skal jeg jo lige nævne. Men lad os komme til videoen nu. Her er ramt 20. Er en low. Eller en, ja, en også low her. Så de begge to low. En nok. Ja. Den anden er også low. Hvor er han? Jo, han er oppe på bygningen, tror jeg. Ja, så er han inde. Jeg tror, han er inde i... Han er død. Nice. Mr. Harry Potter. Okay. Jeg blev sniped. Er der andre? Ja, der er en oppe også. Jeg kan have en rocket launcher. Jeg har han også. Jeg blev først. Ops, han var en chance. Han tager stadig damage. Han er paid. Nej, nice, skønne. Clutch up. Havde de noget skjold til mig? Det kunne være meget lækkert. Intet skjold. Nej. Så laver du bare en no shield challenge. Det er jo åbenbart det, jeg gør, ja. Det er fandme god timing, du når lige at clutche op og så. Ja. Den her med sådan en dræber flamingo. Jeg vil sige en dræber pingvin. En dræber flamingo. Den Skal have pingvin, skal og så en ping... spillet brug for. Og så sådan en pingvin i mode, når man kan gå med. Det ja. Man går sådan noget. Det kunne være godt. Jeg gider ikke ligge ned mere. Jeg kan ikke blame dig. De bygger bare til månen. Men der er ikke noget liv. Åh, jeg ramte begge to med NFG ellers. Hans ven er tagget og rigtig low. Han er også low. Vinder. Okay. What? Okay. Nice. Jeg både først og lander på bussen. Jeg tror måske, vi skal bygge os ind, hvis det er... Hang mat. Han er oppe på tøjet. Han står i låge. Der er et stort skjold der, hvis du vil tage det, bare for at være sikker. Hvis han er inde i livet. Jeg håber, at vi er midtkill, men han er taget inde i livet. Hvor, jeg har ramt ham 3 gange med en tromp. Tak. Og så det sidste rammer jeg ham 190. Ish. Jeg er stadig ingen match, så det bliver sådan her. Maja, min bold. Lige over under mig. Hvor er han væk med væg? Han er low. Nice. Fidt af. Kommer flere ind. Kommer flere landende. Okay. Han er ikke, han er uden skjold. Prøv en no-scope på ham der. Men der kommer et hold mere. Han har en bounce. Ja, der finder han combat, ham der. Ah, fuck. Ham der, han tager forlæmme. Rigtig meget af det. Han er en bøde, ham der. Ja, der er flere. Ikke så meget mere. Jamen. En mere død, en mere død. Push! Det blev lige pludselig meget intenst, det der. er du good nu? Ja, jeg er Gucci. Det lyder altså. Ja. Lige ned under os. Nice. Hvad fanden lavede de? De havde en combat til dig. Okay. Yep. Hvad fanden lavede de? Så low. I'm knocked. Nice. Den blev first. Den der. Oh, oh. Shit. Yep. Mine. Ja, det er set før. Det vil... det må jeg sige. Fuck. Ja, det får jeg nok i lov til. Get rid of all for a fan.
Ja, noget lige for første. Ja, det er set før. Det er set par gange. Jeg synes, jeg havde lukket den vinkel af, men jeg tager den væk ud. Nej. Den er på B-shotgun. Åh, fuck, der er to. Der er mig. Ja, jeg drikker minis for mig. Jeg satte på den her tunnel tættere på. Åh, der er en her. Har vi HP. Og så lander jeg på en revolver, og så taber jeg duel. Fuck. Det er jo heldigt. Jeg kommer lige over. Står og simulerer. Wow, toxic behavior. Jeg kommer lige over på dig, og så laver du det. Mig? Ja. Kom lige over spil, og så laver du eldam. På mig. Den er så lort. Man, kan jeg godt skade en del, men ja, som bare... Damn, pussy. Var der stadig? Et no skin knocked. Kæft, han blev laset. Au. Det var helt fint. Men selv vil blive sur. Ja, jeg ramte ham til triple headshot. Hvor ramte han? Ja. Jeg ramte ham 3 gange i hovedet. Det er ikke godt. Jo. Han har 23. Nice. Kæmpe lorte blue. Ham den anden, han lander ikke så langt. Han er tænker ikke... Oj, endelig. Au. Det er igen. Ham den bagerste der, han har ikke meget liv. Au. He mad. Ja, det tror jeg. Au. Au. Han er nok. 4. Ah! Lad os løbe her nedad. Ja, vi skal sgu ikke fight lige nu. Det er ikke tid til. Nedskuer. 30 skader, man blev kommet. Hvad er det her for noget? Saturday night and I like the way you move. De var gode. Ja, der forsøger jeg mig også. Der er altså en bare holdt i bunden her med mig. Oh my god, hvor en heldig! Så. Yeah, det er spændende det her. Den har jeg drukket. Jeg virkelig bare stå og holde dem, men så dø selv på grund af det her. Jeg er flot. Ja, ja, det... Han er lige really good. Han er nok. Ikke nok. Der er ikke, mens han ligger nede i hvert. Han førstede. Han fandt storm bag Tarko. Der er en pump. Hvordan er han blevet af ham der? Nej, han står her. Han er nok den ene. Nice. Han er skaldet. Han er død. Nice. Var det kun én? Ja. Du husker at passe på. Nu er jeg godt, det er til allersidst, og man sniper og det hele. Jeg er virkelig meget smidig. Ej, du kan godt holde. Der er ikke pige for længe gang. Kommer lige op mod stormen, så lige på stormen. Jeg har ikke peaked ham. Det er C4, og der er en storm. Fuck mig. Fuck mig. Jeg er også død, hvis du ikke rykker dig lige. Ja, så en fortune 1. Åh, jeg kom til at lide dem, altså. Rage quit. Jeg kunne se ham igennem væggen. Ja. Ja, de er sammen. Jeg
Hvordan døde han ikke i min trap? Jeg ramte ham ikke. Okay, det forstår jeg ikke. Okay, de var sammen. De var meget spredt ud. Ikke noget HP. Nice. Han er low. Nice. Jeg tør op til dig. Okay, ham her, han er godt nok at spamme. Det er ham her også. Det gør ondt. Er du good? Det håber du er. Ja, jeg er sådan sinde. Jeg skal du holde det. Fik du hans mate? Ja, jeg fik nok. Men han flyver bare væk. Eller han hopper i hvert fald rundt. Det er ikke godt, det her. Jeg blev lige making my way downtown. Kæmpe heroic place. Okay. Er det for den der chest der? Tog du ikke en chest? Jo, men jeg tog det medkit til dig eller andet. Så var jeg kraftig min i strømmen. Han kræver mig ham her. Ja, yeah, oh my god. Og herinde. To mand. Okay, to mand her. Kom ned. Det er ikke nok. Han er nice. Juh. Er du blevet nødt til at løbe ind, da han kastede dig? Ja. Nå, okay, helt op øverst, her øst. Jeg skal bare komme over i dem her. Ind i mig. Ja, jeg hopper ned. Okay, jeg har reader på. Jeg kan ikke, jeg ved ikke sgu ikke lige, hvordan jeg får det her ned. Han har den nye, okay, den gør bare ondt. Og Chuck Chuck også, okay. Jamen, Mr. Tank. Det kalder de mig. Er der nogen, der kommer over til dig nu i en simpel? Really? Jeg prøvede at skyde efter dem. Ikke det smarteste, jeg har gjort, når jeg er så langt. Det er en hvid. Er det ham der, der bygger over? Nej, der er to, der bygger. Han bygger nede. Det er en nok. Nice. Han døde. Det var et flick shot, det der. Au, det gik ondt lige hovedet. Men jeg har også et par stykker op langs her, hvis du har fået dem. Har du fået dem med den der papegøje, der flyver rundt? Ja. Okay. Den lander på. Men så fløj den bare til himlen. Det var så mærkeligt. Nå. Fløj den bare til Mars. Det var så underligt. Så er der så sent ud midt i det hele lige... Jeg tænker mig om. Lige der cirka. B-hop tutorial. Jeg kan se boys. Don't spot me guys. I'm just B-hopping. B-hopping? I har ikke set mig. Perfekt. Nu har de set mig. Jeg tror alligevel ikke, vi finder anden. Nej. What? Du tager foldemmet fra den? Det gør jeg da. What? Det gør man da. Det gjorde jeg ikke. Nej, det plejer man heller ikke gør. Det gør jeg. What? Jeg tog lige to af min foldemmet. Det var ret heldigt, du ikke blev nok, kan man sige. Det er faktisk ret heldigt, men det er da... What? Det giver ingen mening. Lige kommer til at gøre noget damage på ham. Det gør 70. Nice. Og vi er det. Hvor er min skud, ja. Det gør min shotgun ingenting. Nå. Okay, han skulle ikke reboote, hvad? Det var super mærkeligt. Det forstår jeg heller ikke helt pointen af. Drikker. Oh. Nice. Kæmpe backstab. Han er også nok. Det ligner altså, de er jo hen på reboot-banen, men det ville de åbenbart ikke. Nej, jeg ved godt, hvor han smider. Han kører nogle light. Hans meter oppe. Ja. Han er anden. Okay, wait, what? Åh, oh, der. Nice. Han er knocked. Vi har alt for meget eksplosiv. Men det er jo Fortnite, der skal fikse det, ikke oh, mig. Oh shit, hans meter her. Jeg har prøvet pickaxe ham. Åh, no. Han er ikke yderligere sådan vand. Ja, han bygger lidt op. Bygger han bare stadig op, eller? Nej, han er helt nede. Tror jeg. Ja. Jeg kan godt tænke mig her. Okay. Nice. Der gav jeg ham 187. Eller 177. Ja, jeg tog tilbage. Dome, 177, hvad fanden skød du ham med? En tag. Nå, ja, det er rigtigt, de er blevet buffet. Mm. Hvor er det fint for dig selv?
apropos. Ramt 71. Ramt 71. En nede og under os begge sommer. Jeg flyver væk. Okay. Eller jeg flyver over mod solen. Jeg ramte den 71 igen. Jeg tror ikke, de kan lide mig lige nu. Der er en, der kommer flyvende. Under. Er den nede. Hans mate er hernede. Nice. Han var lige ved at snipe mig i hovedet. Det er jeg set før. Det er faktisk set før, ja. Klar til at tage et skud på ham? Ej, noget by. Han er low. Han er død. Han havde ikke meget HP, de har kun shields, kan man godt se på. Kæft, ja, altså de... De tryhardet, men var lort. Ja, dem var de altså også bare OP, de her dumme proximity mines. Jeg ramte dem vold mange gange, begge to. De har bare vold meget healing. Alt for meget explosion. Den eksplosive ping... Nej, ikke pingvin. Flamingo. Kom igen, kører. Det var ellers rigtig godt sagt. Ja.